Jeg har lige set et lille æren udenfor i haven. Hej alle sammen, velkommen til. Ja. Jeg er stået op for en time siden eller sådan noget. Jeg har lige fået samlet mig efter at jeg har lukket mine øjne op. Og jeg ved ikke lige hvad der skal ske i dag. Det må vi lige se på. Den tager jeg lige lidt på impro, tror jeg. Som nogen af jer nok så var jeg til Bastians fødselsdag i går. Det var skide hyggeligt. Og hvis I ikke har, så smut ind forbi og se videoen fra i går. Det var et hyggeligt arrangement. Jeg regner med, at min roomie Robert fra efterskolen, han kommer forbi i morgen. Så ham kommer I lige til at se i 3 dage, tror jeg. Hvor han bliver her. Han kommer helt fra København af, så han skal nok have noget ud af det, når han endelig kommer til Jylland, kan man sige. Så ham skal jeg være sammen med her de næste par dage. I morgen. I kommer til at se ham i overmorgen, i dag. Nej, jeg kan ikke finde ud af det her med dagene, men den her bliver uploadet i morgen, og så filmer jeg i morgen. Det lyder virkelig dumt. Men Robert kommer i morgen, og så kommer I til at se ham i overmorgen. Jeg fatter ikke en skid. Aftale med naboen om, at jeg kommer hen og klipper deres græs en gang imellem, så jeg skal lige have gang i det her svin, så håber jeg fandme, at den virker i dag. Det er ikke lige altid, at den vælger at gøre det, så jeg prøver lige, og så ses vi ude på græsplænen. Så blev det fikset. Ja. What? Er du? Hey. Jeg spurgte dig. Hej Jan. Hej. Du har et kort visit på vloggen, men du skal også hjem og gå med den der fucking hund. Jeg skal restituere. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Restituere. Restituere. Jeg skal være klar igen i morgen. Restituere. Jamen, morgen Jakob. Vi ses. Klokken den er ved at være mange, og jeg fik noget lige at få et gensyn med Jakob og Mathias. Jeg vil redigere vloggen til i morgen, og så ses vi også bare der. Kan I hygge jer til der? Hej hej.